ødemark, is, arktisk klima, bananer, tomater og grønne agurker. Lige nu er en epokegørende udvikling i gang i Grønland. En udvikling, som kan vise sig at få betydning for store dele af verdens arktiske befolkning. Det handler om grøntsager. Folk i Grønland værdsætter friske og sunde grøntsager. Indtil for nylig har import været den eneste mulighed for at forsyne folk i Grønland med frugt og grønt. Grøntsager i store mængder er blevet fløjet og sejlet den lange vej til Grønland. Det har krævet store mængder af fossilt brændstof. Derfor stiller lyse hoveder nu spørgsmålet, hvorfor ikke dyrke nogen af grøntsagerne selv? Hvis der kan dyrkes flere grøntsager i arktiske områder, vil det betyde flere arktiske arbejdspladser. Mere vækst, uddannelse, skatteindtægt og ikke mindst friskere og dermed sundere grøntsager til beboerne på verdens top. Men kan man virkelig dyrke subtropiske planter i arktisk klima? Kan det gøres på en bæredygtig og forsvarlig måde til gavn for miljø og samfund? På den nordlige halvkugle er solen gavmild i sommerhalvåret. Og den seneste teknologiske udvikling af yderst effektive solfangere betyder, at det i dag er blevet muligt at opvarme drivhuse med et lavere forbrug af fossil brændstof end nogensinde før. Den udvikling skal udnyttes. Jo før, jo bedre. Og det er lige, hvad der sker her i Narsaq i Sydgrønland. Her har Grønlands eneste private erhvervsgartneri nu kørt som pilotprojekt i 3 år. Projektet her har bevist, at der er en fremtid for arktiske væksthuse. Det er temperaturen, der går ind nu her. Væksthusets kraftige konstruktion gør det stabilt i de voldsomme arktiske storme. Lokale beboere kan hente nyhøstede og duftende grøntsager her. Friskere kan det ikke blive. Det særlige arktiske miljø bevirker, at man ved at anvende nogle ganske enkle forholdsregler, kan begrænse og måske endda helt undgå problemer med skadedyr og plantesygdomme. I dette væksthus har der slet ikke været behov for plantegifte. Væksthuset leverer friske varer til nærliggende forretninger. Her bringes varerne ud på bogstaveligt talt få minutter. Indholdet af vitalstoffer bevares til gavn for smagen og sundhedsværdien. For her er ikke langt fra jord til bord. Væksthusets resultater har været så gode, at det nu er planlagt at bygge et større væksthus. Det nye væksthus vil være på 1056 kvadratmeter. Det skal ligge her. Og det vil i høj grad bygge på erfaringerne fra det mindre væksthus. Som supplement til solfangerne skal det nye drivhus have eget kraftvarmeværk. Den varme og CO2, som vil opstå i forbrændingsprocessen, skal ledes tilbage til drivhuset. Så både overskudsvarme og CO2 kommer planterne til gavn i deres vækst. Visionen er, at hver eneste by i Grønland, både stor og lille, skal have sit eget selvbærende væksthus. En udvikling, som kan vise sig at få betydning for fremtiden. De arktiske folk har i årtusinder levet i harmoni og med stor respekt for deres natur. Mere fokus på vedvarende energikilder og bæredygtig teknologi er fremskridt. Ikke kun for arktiske befolkninger, men for hele kloden.